Mathias, det ligner i høj grad kampen fra i mandags her til sidst. Hvad er det, der sker for jer? Det er jo sygt. Vi kan ikke holde intensiteten op. Vi bliver trætte. Vi brænder alle vores skud. Jeg ved ikke helt. Du kan høre, folk er frustreret. Ja. Jeg synes, vi er bedre hold end de her. Det virker godt, når vi har tabt de to første kampe. Og vi er gået helt i stå. Begge kampe, jeg har haft. Men, altså, jeg kan ikke se, vi har lige snakket om det. Altså, vi kan sagtens slå dem her til. Det er jo det, vi skal hjem og arbejde lidt på. Men altså, vi er bare nødt til at spille sammen med, fordi vi spiller rigtig godt. De første 20 minutter, så gør det bare i stå. Jeg forstår ikke, at det skal i to kampe træk. Du siger det selv, I spiller rigtig godt i starten. Det slutter meget sløjt af, jeres angreb bliver meget stillestående, og I kan ikke rigtig komme frem til de rigtige afslutninger. Samtidig med, at I ikke rammer jeres træer. Er det bare angrebet, der skal være bedre? Ja, det synes jeg sådan set. Vi har nogle dårlige possessions, også forsvarsmæssigt, hvor vi ikke lige får kommunikeret rigtig folk. Det sker i alle kampe. Det angreb, der ikke fungerer, hvad jeg har. Og det var det samme i første gang. Men jeg tænker, altså, vi spiller fint nok i første halvleg, så der er noget at arbejde videre med, men det er godt nok frustrerende. Så vi er selvfølgelig ikke. Altså, det er opbakke for nogle gange. Altså, nu er vi bare op på hesten igen, og så må vi tage den ene kamp ad gangen. Vi kan godt slå dem her tre gange, det tror jeg, vi gør. Nu har vi et hjemmekamp her på mandag, så må vi se, om vi ikke bare kan arbejde længere til starten, og så tager vi den, når vi nu ikke. Du har fået lidt mere spilletid her efter Sarna er kommet væk. Det er hovedsageligt sådan ind under kurven på de lidt større typer, som Nanne Harding for eksempel. Hvordan har du det med at spille mod dem? Det er okay. Altså, der er selvfølgelig nogle gange, hvor jeg godt kan mærke, at der er lidt flere kilo på kroppen på de andre, men altså, jeg lægger noget væk bag, og så gør jeg sådan bare det bedste, jeg kan. Vi ved godt, at vi er blevet lidt svære efter Schalke og tager afsted, men ja, det er jo bare, det er min rolle på holdet lige nu, og jeg må bare gøre mit bedste, så er der ikke andet, jeg kan gøre. Tak for det.